startede Bilhuset Birste i 1983. Formålet dengang er det samme som i dag, at have et moderne bilcenter ude på landet. Vi fokuserer meget på service og kvalitet. Vi vil gerne have et lokalt og nært kendskab til vores kunder, og vi vil gerne have et nært kendskab til deres biler også. Har du været uheldig at få en skade på din bil, så opgør vi den online fra dag til dag, og du har en af vores gule lånebiler at køre videre i. De er efterhånden rigtig godt kendt i lokalsamfundet. I Bilhuset Birse kan du få vasket din bil i vores topmoderne vaskehal. Din bil vil blive vasket med de nyeste Softex polerbørster og stå skinnende ren. Bagefter kan du støvsuge din bil gratis. Har du været uheldig, og din bil er kommet til at se sådan her ud, så hopper du bare over i en af vores gule lånebiler, og du kører bare videre i en fart. Det kalder vi service. Velkommen til Bilhuset Birste.